I starten er man jo bare taknemmelig for, at der ikke skete mere. Det var frygteligt, at politimanden stod i døren og fortalte, at Tobias var kørt galt. Vi var fuldstændig ude af os selv. Det sidste, man tænker på i den situation, er forsikringen. Det handlede bare om, at Tobias var okay. Og det var han heldigvis. Jeg ved ikke, hvad der gik galt. Det skete så hurtigt. Politiet sagde, at det var på grund af nogle våde blade, at bilen skred ud. Jeg ramte ind i træet med 70 km/t. I dag er jeg bare lykkelig over at være i live. Derfor er det en mindre ting, at førerpladsforsikringen dækkede det, jeg mistede i løn, mens jeg lå på hospitalet. Det betalte erstatning for svie og smerte. Betalt for genoptræning hos fysioterapeuten. Det giver tryghed, at forsikringen dur, når det gælder. Privatsikring tilbyder som et af de eneste forsikringsselskaber en førerpladsforsikring, som dækker dig ved aleneulykker. Du får for eksempel erstatning ved tab af erhvervsevne. Hos os er der ikke plads til nogen ubehagelige overraskelser. Vi forsikrer familier, der hellere vil føle sig trygge hele vejen rundt, end at spare nogle få 100 kroner om året. Tag en snak med din rådgiver. Han kan fortælle dig, hvordan du får forsikringer, der dur, når det gælder.